Der er plads til alle. I hver form for personlighed, og man kan te sig, som man stort set vil, uden at folk de skal pege fingre ind. Hvor jeg her har valgt en studieretning, der har betydet, at jeg har fået meget mere interesse og udvikling inden for sprog. Og samtidig så har jeg suppleret det med noget psykologi, så jeg har også udviklet mig utrolig meget på det punkt. I fysik der lærte du især sådan en rigtig videnskabelig måde at anskue verden på med at observere ting og konkludere på de observationer, man gjorde. Der skulle du simpelthen lære hjernen at tænke på en helt anderledes måde. Og hvis du kan lide sådan noget, så er det bare helt fantastisk. Nogle gange kan det bare sådan, uden man selv tilvælger det, så kan det være så øjenåbende at opleve det. For mit eget vedkommende, der var oldtidskundskab meget, det var den der aha-oplevelse. Det er ret spændende og hyggeligt på en eller anden måde, fordi du sidder alene med en, der fokuserer på, hvad vil du? Hvad har du gjort der af tanker? Hvad tror du ville passe godt til dig? Altså det er meget rettet mod sådan individet. Det rigtig fede ved gymnasiet her, det er, at der bliver holdt så mange arrangementer. Der er mange initiativtagere på gymnasiet, og hverdagene kan også nemt blive fyldt op med aktiviteter. Jeg har mødt en masse nye mennesker, og jeg har selvfølgelig også fået noget viden, men man møder nogle anderledes typer, også fordi vi har både IB og HF og STX, så man møder virkelig en bred vifte af mennesker.